I sidste afsnit besøgte vi restaurant Goma i Odense, hvor vi gik ombord i deres lækre asiatiske fusionskøkken, plus en hel del af deres fremragende cocktails. Det var en hård aften på den bedst tænkelige måde. Nu skal vi videre på vores gastronomiske roadtrip rundt i landet. Det er sommer, det er morgen, solen skinner fra en skyfri himmel, og vi vågner op på vores hotelværelse. Eller noget, der minder om det. Jesper, du skal vågne. Det kan jeg ikke. Du skal. Hvorfor? Det skal du ikke bestemme. Altså, der er jo morgenmadsbuffet lige om lidt. Morgenmadsbuffet? Ja. Hvor Ja, vi var sgu nødt til at sove i bilen. Jeg troede ikke, jeg kunne finde den, men så fandt jeg den. Jeg husker, altså lad mig sige det sådan, at jeg synes, i går står lidt sløret i min bevidsthed. Men du blev godt nok også beruset der. Du gik faktisk nærmest ud som et lys. Nå, min ven. Skal vi få noget morgenmad? Vi skal have noget morgenmad. Inden kaffe, inden croissant og morgenbuffet. Er der noget inden da? Der er noget inden der, vi ikke kan komme udenom. Som man godt kan vise? Som man også godt kan vise på web-tv, på Gastroman. Du lukker øjnene. Ja, jeg lukker øjnene. Så roder du godt rundt. Ja. Og så tager jeg en helt tilfældig seddel, som er den her. Vi skal til Sønderjylland. Vi skal faktisk så langt ned til grænsen, som vi overhovedet kan komme. Helt ned ved Kruså. Ligger... Fakkelgården? Nej, ikke Fakkelgården. Vi skal ned til restaurant Bind. Vi skal ned til Christian Bind. Lad os starte bimmeren. Christian Bind, han er en af de ikoniske kokke. En af dem, som kom herop meget tidligt. Han kom, jeg tror, der var Michaud og Lifroy, så kom han senere og kom ind i det her. Han er virkelig en af de stærke, en af dem, som mange har lænet sig op af i sin tid. Han er en af de første, som begynder at lave noget enkelt, hvor alle der tilbage i 80-90'erne var meget, nu skulle der det ene og det andet på, det skulle være meget fint. Christian Bind var meget bum. De allerbedste råvarer, helt enkelt, meget, meget dygtig. 27 kilometer. Hvad er vi der? Og du har fundet et sted, vi skal sove? Så har jeg fundet et sted, vi skal sove. Den ligger i nærheden af restaurant Bind. Det hedder Bindingskov. Det er et fantastisk dejligt sted. Jeg tror, vi skal ned og have et godt fransk måltid mad. Det håber jeg, det er. Med danske råvarer. Med danske råvarer, ja. Tryk på speederen, min ven. Vi skal derud af. Prøv at høre. Et stykke chokolade. Ja. En kop kaffe. En tår cola. Og så tryk på speederen i den her BMW. Ja. Det er en god fornemmelse. Det er virkelig en god cocktail. Og virkelig smukt. Sindssygt smukt. 600 meter er rejsemålet til højre.
jeg hedder Christian Bent, og jeg har været i Danmark i 35 år. Og i øjeblikket driver min egen restaurant, som er Restaurant Bent. Det har vi gjort i 8 år nu. Jeg har været så heldig at være udlært på en 3-stjerners restaurant i Frankrig, som jeg bor i Heberlin. Og det var jeg så i 4 år. Og så mens jeg var dernede, så var det en familie, som hedder Familie Grundlykke. Det er dem, der ejer fra Slægtgrund dengang. De er sommerhus sammen i Pyrenæerne sammen med Gus Trampedak. Og de kørte så altid forbi der og holdt på sig ved Auberge Lille, ved Paul Heberlin. Og så spurgte de en tidspunkt, de manglede kok og blev kendt nogen. Og så blev jeg spurgt, og så har jeg sagt ja til. Uden jeg vidste, hvor det lå henne. Jeg tror, jeg skulle til Grønland i første omgang. Vi landede. Endelig. Ja. Og duften fortæller os jo, at vi har noget godt i vente. Absolut. Vi har lige været en tur i køkkenet. Fået en lille aperitif. Det var makrel. Frisk. Dejligt. Køligt. Og nu er vi bare topspændte. Så spændte og sultne. Med mit koncept forklarede jeg det var, jeg vil godt lave en restaurant, hvor du får til en rimelig penge. Altså i 3 retter mad til 390 kroner. Og så høj kvalitet. Og det skal gå lidt hurtigt. Og super betjening, altså hyggelig betjening, ikke sådan noget stift noget. Virkelig dejligt. Det smager sindssygt godt. Det smager lige så godt, som det ser ud. Ja. Jeg bliver altid, når jeg får sådan noget, der er så smukt, så tænker jeg, okay, så ligger det i, så retten vinder retten i, at den er så smuk, som den er. Ja. Smag og udseende hænger sammen her. Jamen så, jeg deler det faktisk op i 3. Altså jeg siger omgivelser, og så mad, og så miljø, og så betjening. Altså, jeg kører bare også med mine medarbejdere, skal være topkvalitet. Men på samme tid, så skal det være, at du føler hjemme ligesom hjemme i din stue. Altså, det skal være, man skal presse ned på det niveau der. Og det er også til for alle folk, som kommer her. Vi starter altså med i køkkenet, og så får de aperitif i køkkenet. Og så kan de måske dufte lidt, hvad dufter det her? Altså, og får vi øjenkontakt, og så falder vi alle sammen lidt ned allerede. Og så går vi ind og serverer også med hjælp af tjenerne. Og så, jamen, lige pludselig så folk føler sig rigtig tilpas og får en dejlig oplevelse. Og så kommer de igen. Stegt kammusling og ingefær sojasauce, rødbede variation med sylterødbede, gule rødbede puré, rødbede salat og rødbede chips. Velbekomme det her. Tusind tak. Vi er nu nået i en situation, hvor Michael er egentlig hørt, der ikke er en ske til den her ret her. Der lå en ske heroppe til desserten. Det ved vi jo ikke. Det ved man ikke. Det ved man ikke. Men du begynder at spise den her ret måske? Ja. Men det er bare fordi sovsen smager dejligt. Og den sidder dårligt fast på gaffen. Så skal jeg tilbage til min barndom. Altså min mor, hun var hjemmegående, og så var faktisk selvforsynende. Det vil sige, at vi har vindmarker, vi har plantager med æbler og blommer, vi har kaniner, vi har kyllinger, og vi var selvforsynende næsten med det hele, og store urtehave. Men så var en tradition, vi havde, det var så hver weekend om lørdag, der blev slagtet. Ellers var det en høne, ellers var det en kanin. Og det gjorde min far altid. Og så var han med til ceremoni der, så hønen der hakker du hovedet der, og kaninen der skal tak, og så
så bliver det pelset, ikke også? Men det gjorde man så altid om lørdag. Og så hængte den dyr, der hænger altid ude ved indgang. Fra lørdag til søndag morgen. Og det var sådan et ritual. Og så søndag morgen gik min mor altid i kirke. Det var 3 kirker i Frankrig. En kl. 7 om morgenen, det er til damerne. De skal hjem og lave mad. Og så kommer børn kl. 10. De skal hjem og hjælpe. Og så kommer mandag kl. 11. Men det var en time. Men de kunne ikke kigge en halv time. Så smutter de, og så går de på værkshus. Og så kommer de hjem kl. 12:30. Det er så også tradition. Og så mens så konen laver tilberedt den kanin der, eller den kylling der. Det har jeg oplevet næsten hver weekend. Så er vi nået til le dessert. Desserten. Ja. Her. Lige her. Nej, hvor er det godt. Er den bedste dessert, jeg har fået. Det tror jeg godt, jeg kan tilslutte mig. Men jeg vil dog teste det. Et glas vin. Gør det om muligt endnu bedre. Wow. Årets dessert. Det er sommer. På en tallerken. Det er årets dessert. Det vil jeg gerne tilslutte mig. Det er simpelthen årets dessert. Ganske enkelt. Det er som at gå en tur ud i deres have herude. Med bærbuskene og krydderurterne og havet og alting. Hvis man skal sammenligne hjerte Ja, og varme ja. og imødekommenhed, så er der ingen, der kommer herop. Det er der ikke. Det er fuldstændig fantastisk. Ja. Man føler sig som en del af familien. Ja, det kan man virkelig mærke. Ja, det kan man virkelig mærke. Og der er der virkelig mange restauranter, der kunne lære noget. Ja. Altså, fordi det koster ikke en skid, og det giver så sindssygt. Man er nødt til at have hjertet med. Og hvis man ikke har det, ja, så kan man ikke udføre sit arbejde. Og se den her udsigt. Ja. Det der ude kan jeg til gengæld godt forstå, den falder i stedet over. Altså, det der udsigt over Flensborg Fjord. Men min ven, altså uanset hvor smukt herinde er, Så skal vi videre. så bimmeren holder og venter, og vi skal have pakket, det er min der. Ja, og du skal have pakket. Ja. Fordi godt nok kan jeg svare på mange spørgsmål. Men jeg gider ikke pakke din taske. Hvis du lige sørger for, at der bliver pakket, ikke også? Æder med mig selv klar. Så står jeg lige og tæller alle de her golfbolde. Kom, og der også bliver lukket her. Så må jeg jo blive. Nej, Jesper, jeg vil gerne. Hallo. Jeg vil gerne ind. Hallo. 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 Mætte og glade forlader vi Hotel Bennigskov og Restaurant Bind og begiver os gennem det smukke sønderjyllandske sommerlandskab med kursen forventningsfuldt sat mod nye gastronomiske eventyr.